Det er fucking klamt. Det er så grimt. Det vil hellere have, at den får røv, Jesper. Det skal vi lige tænke på. Hvor anal. Jesper, det har du da heller ikke fået. Nej. Men jeg klager sgu da ikke over, at det er ulækkert. Ja. Og med det sagt, så vil jeg bare lige sige... føj. Klamt, så alt muligt. Man. Det skal vi simpelthen have en YouTube-video om. Fuck, vi gonna copy den, og så sætter vi den ned igen. What? Ja, så sætter den på jeres kanal, og så får den flere views. Jeg sætter den på min kanal. Føj, man, du er så klam. Ej, helt seriøst, det kunne jeg godt finde på. Så tænker du måske bare... Føj. Pau! Prøv at tænke, hvis det der havde været Pau. Fuck, det der gjorde ondt, mand. Bare han knæpper lige så over, som man bider. Det vil jeg sgu ikke være helt tryg med dig. Der kom 2 hunde. Det var sådan menneske gange 5, den der hund, der kræftede som. Ej, men helt seriøst. Fandme om det er klamt, mand. Jeg synes, det var lækkert. Det var sådan dejligt. Ja, men Emil, du tænker heller ikke på andet. Når du går hjem fra skole, så tænker du bare, små hunde og Pau. Eller så kan vi jo sidde og tænke over det, når vi er terminsprøve, ikke? Ja, fordi det får vi meget koncentration ud af. Ja, især. Jeg tror, Jesper han bliver motiveret, jeg gør ikke. Det er fandme klamt. Hvis Jacob har været her, ikke? Fuck. Jacob, han skal så meget se. Nej, det skal han så meget ikke. Det må I så gerne vise, men altså, bare ikke sende det til mig. Marwan, subscribe, og I ikke lige vores channel. Det kan jeg da godt. Fuck, jeg er ved at dø her lige nu. Lige nu her. Okay. What do you want? Jesper. Is it my life? Diamonds in the sky. Jesper. Hvad jeg synger? Nej. Skal vi synge Trollolo-sangen sammen? Jesper, skal vi ikke synge Trollolo-sangen?